Velkommen tilbage til Metkes World. Minecraft er nok lige det bedste, vi kan finde på lige nu og i øjeblikket. Og jeg spiller som regel ikke helt alene. I dag er jeg også gang i vores univers endnu en gang. Så velkommen tilbage. Er du blevet en klovn? Jamen ved du, altså først og fremmest så vil jeg nok sige tak for den fine intro. Men nu snakkede vi bare så meget om sidst, at vi begyndte at have alle mulige kister og jeg ved ikke hvad for cirkus alt det der, ikke? Så var jeg da lige nødt til at gøre lidt sjovt, ikke? Ja, ja, selvfølgelig. Det sådan. Sådan, så har vi sgu ens hjelme på, du. Guldhjelme, der bare glitrer. Nej, jamen det er da dejligt. 34 penge. Jeg har lige afleveret 36. Jamen, jeg tager 17 pinde der, og så går jeg kun... Vi skal nok også lige sove, inden vi skal ud. Jeg kan bare se. Ja. Det er så. 17. Ja. Jeg laver lige nogle fakler, inden jeg kommer ned og sover. Så mens du ligger der og sover, så kan jeg lige smide nogle fakler ud til dig. Jeg har jo 33, sagde jeg. Bum. Ja, men det har jeg så. Nu har jeg 52. Jamen, det er da hold, fint. Der er fint. Ja. Jeg kan høre nogen udenfor. Kan du høre dem? Kan du huske der, hvor vi kom op sidst? Ja, det kan jeg godt. Men nu har jeg jo lidt... Skal vi gå derover? Jeg har været ikke. Eller... Jo, ved du, jo, ved du hvad? Jeg synes faktisk, vi skal gå derover. Fordi de andre steder, jeg har fundet, det er sådan lidt mere... Nu skal man hele vejen ned, og så skal man finde alt muligt mærkeligt, og så fanger man lidt sig selv, og så skal man skynde sig op igen, fordi man lige pludselig mister det hele, eller ikke har plads, ikke? Ja, god aftes. Nej, det kan jeg så heller ikke lige... nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke præcis. Jeg har også været nede og samlet lidt forskelligt her. Og været lidt nede og undersøgt lidt hernede. Også, ja, fordi jeg tænker lidt, har du tænkt at tage noget med? Det har jeg da. Nå, okay, så kan jeg godt spise lidt selv. Det har jeg da. Så. Det har jeg. Hvad tænker du, hvad skal vi? Jamen jeg tænker ned og finde nogle diamanter. Altså, eller se om vi kan, ja. Og så selvfølgelig bare overleve. Forhåbentlig da. Ja. Det jeg ligesom forstod rundt omkring, at jeg har læst mig frem til, så er det, at de der diamanter her, de er... Væk. Ja. Ja, det fandt jeg lige ud af. Der var grus. Der var meget, der faldt det helt ned. Nakke. Og lidt edderkorspind her. Hop. Tag din svær, så kommer de hurtigt væk. Jeg har min svær. Ja, det har jeg også. Jeg har lige fået nakket. Men det er fint, ja, det er fint. Praktisk. Hvad blev der herover til ham? Nå. Jamen, der er blevet ligesom blokket lidt af der. Jamen, det er godt. Så er det ikke helt død i hvert fald. Hvad for noget? Nej. I en eller anden kor. Jo, her, kom herover til mig. Jamen, jeg er bag dig. Nå, for helvede, mand. Det kan jeg ikke. Slap af, mand. Slap off, mand. Slap off, mand. Har vi ikke været her? Jo, det tror jeg faktisk, vi er bare... Vi løber af ring. Nej. Hvor hoppede du ned henne? Her. Derover. Okay. Ja. Kan du ikke se det? Jo, du løb lige. Lave. Og noget vand. Jeg har også lige været nede ved lave. Når derover er du løbet. Ja, der var du. Jeg begyndte jo at løbe op igen, fordi jeg holdt op. Jeg skal lige have en gulerod. En god rod. Yes, oh, ja. Jeg har også lavet gulerødder. Du? Ja, jeg har. Altså, de ligger oppe i kisten. Jeg har ikke turde tage dem med. Nå, er det ikke en diamant, der er derude? Det er det da. Har du en spand vand med? Nej, det har du. Nej, ved du hvad? Jeg skal bare have lagt hele vejen rundt om, ellers så bliver det godt nok. Bummelumbum. Det lyder som om, der er ikke er noget zombie-værk. Oj, der er flere dernede. Er det det? Og pas nu på. Ja, pas nu på. For pokker der. Nå, jeg fik en. Jamen, det er fint. Det er fint. Så har vi to. Ja. Smaragder, det er jo så de grønne der. Kan jeg vide, hvad der er derovre så? Jeg har jo ikke. Ikke det.
I have nothing. No seeing. Må jeg lige få samlet et eller andet. Kan de have lys her? Ja, lys? Fanden løber den noget der. Ej, der kommer lige en creeper. Ja, det er fint nok. Bare lige jer ham herovre. Ja. Væk. Så er den. Au! Du skal ikke slå mig. Du sprang lige ind foran mig. Ja, det ved jeg. Jeg kætter det alt for godt. Det der. Oj, der var en endermand. Kan du ikke hjælpe mig? Endermand? Ja, kom over til mig. Kom over til mig. Hallo? Han skal jeg slå ham? Ja, slå ham. Slå ham. Sådan. Det er klart, du skulle da fint. Ja, tak. Det er stor dreng. Hold da kæft, mand. Jeg fik ikke engang nogen enderbøds. Så du får den der. Åh, det var dig. Ja, det var mig. Ja, det var dig. Så du svømmer? Nå, så man svømmer. Så du faktisk kun får én blok i gang? Det siger det meget godt. Åbenbart. Jeg ved ikke om det er rigtigt. Jeg har aldrig selv prøvet. Ja, jeg har ikke prøvet det. Jeg fik bare ved at læse mig til, at man kunne... nu kommer der lidt her. Ej, så er der mere lave. Lad være. Helt ærligt. Jamen, prøv at gå ud igen. Jeg har lige bygget en vej henover her. Jeg ved ikke, om der er noget herovre. Men selvfølgelig det kan vi jo kun finde ud af. Oj, der var i hvert fald ned at gøre. Han er så helt stille. Sådan. Og så er der guld. Der er... Ja, der er både guld og lave. Jeg synes, der er meget guld. Mere guld, end man egentlig lige regner med. Så er der zombier hernede, kan jeg se. Men de kan ikke komme op. Det er fint. Jeg tager lige lidt jern her. Og nej, jeg skal ikke træne. Men der er masser af... Ja, jeg har været nede og træne i dag. Nå. Ja, de er åbnet klokken 5 i morges. Der er sgu da nogen, der er morgenfriske også. Så er der en masse. Ej, der var mere derovre jo. Jamen, der er også jern her, det var muligt andet sjovt. Vi tager lige lidt mere guld. Men jeg tænker jo, altså... Jeg tænker, skal vi prøve at se, om vi kan få fat i nogle af de der emirater? Eller hvad det hedder? Ja, vi skal have emirater. Ja, lad os... Holder du ned, eller hvad? Jeg er lige under dig, men det var fordi, der var både guld og alt muligt andet, der var faldet ned. Nede ved zombierne. Ja, det ved jeg godt. Har du fået taget det? Ja, jeg har taget det hernede. Fordi vi skal lige en tak længere ned, tror jeg. Ja. Og få. Ja, det var bare mig. Det var mig. Der skete ikke noget. Super. Det er, så har jeg fået fjernet dem hernede. Så er der red ones. Red ones. Ja, så er der red ones. Nå. Det var lige før. Vi er nede. Der tager vi lige nogle kamer. Ja, sådan der. Vi er 11, så der må være noget her i nærheden. Jamen, det tænkte et eller andet sted. Ja. Men det lyder også bare som om, der er zombier et eller andet sted, sådan tæt på. Spørgsmålet er, om de er i vandet, eller de er bag vandet, ovenover os, eller hvad de er. Bagved. Men den her vej, jeg ved godt, det ser kedeligt ud lige det her. En i vand, op over, men... Hernede. Ja, der er noget spændende. Jeg ved ikke, om det er spændende, men... Jeg håber jeg lidt på, ikke? Fordi vi er stadigvæk i 12'eren. Og man kan se, vandet det går nedad her. Man ved ikke, om der er noget. Ja, det kunne da godt være. Øj, der var lave. Hold op, det var lige før, ja. Hun lavede den klassiske af Fars Univers der. Nå. Jeg ved ikke, om der er noget her. Men jamen, har vi havde det? Nej, der har vi ikke været. Har vi havde det? Jeg havde på et tidspunkt sat en... Den her. Det kan ikke være der. Eller ikke der. Nå, jeg sad. Der kommer en creeper mere. For pokker, mand. Bum. Ja, og bum med dig. Ej, så hopper jeg lige op i... Det er fint nok. Den er væk nu.
Bare hop op. Men det er heller ikke det. Så kommer der skelet her. Jamen, det er heller ikke det. Jeg ser ellers bare så... Åh, ja. Nej, jeg røg lige. Ej. Jeg blev skubbet ud. jeg har taget det meste af det, jeg kan, uden det er brændt ned. Ja, jamen det er fedt nok. Kan du komme op så, eller hvad? Eller skal jeg lige komme ned og... Jeg håber lidt på det. Jeg håber lidt på det. Jernsvær. Fedt. Det er fint nok. Håber vi ikke, jeg dør også. Nu kommer der en. Du kan godt blive der nu. Jeg kommer... Du bliver der nu. Nej, nej. Du bliver der. Sådan. Ej, ja, det var bare en creeper. Det var bare en creeper. Men hvor er du henne sådan helt præcist? Fik du mit den diamant med? Eller noget af den der brænde? Desværre det sidste. Øv. Ja. Ej, men der er, vi finder noget andet. Bare rulle. Gør vi da? Vi finder en masse. Vi finder masser af lava. Ej, ja, det gør vi også, masser af lava. Fik du gulerødder? Masser af gulerødder? Jeg skal se, jeg fik... noget af dit udstyr. Alle de der skide sten, ja, du har fået hakket. Nå, det er sgu lige meget. Resten, det ligger dernede, men jeg tror lidt, jeg er for vild. Nå, nej, jeg kan se dig. Jeg kan se dit navn. Så, og der, ja. Hvis du bliver omkring, ja, bare hvis du bliver lige cirka omkring der, hvor vi hoppede ned, så burde jeg godt kunne komme... Undskyld, for pokker! Jeg fik et chok. Jamen, jeg kunne godt se dit navn, men det var bare langt væk i forhold til det, så før. Og jeg fik et chok. Så er hoppet. Ja, men... Ja, jeg er på vej. Jeg er på vej op. Er du på vej op? Ja. 12:42. Jeg er helt op. 12. Ej, der er ikke noget med 12:42 nogen steder. Røde bider. Dem kan vi ikke gøre noget ved. Diamanter og alt sådan noget, og hvad der nu ellers ikke er, det er prøvet at lægge over i den bæreste kiste. Ja. Det er, hvor det jeg står nu. Det... Og sammen med guldet. Men der kom ikke flere diamanter ud af det. Det... Nej, ved du hvad. Det finder vi ud af. Det gør vi da, fordi vi er jo slet ikke færdige med det her landskab her. Nej, er du sindssygt, man. Der er langt endnu. Og rustninger, der har jeg prøvet at lave sådan lidt inde i den kiste her, så man ligesom har rustning, brystning og læderbukser og støvler. Jeg prøvede nemlig også lige sådan stille og roligt at prøve, som jeg lige kunne få lidt styr. Det her kort her. Nu får du det der. Hvis du kigger på den, den er lavet med et kompas og et papir. Så får du positionen af, hvor du er henne inden for vores lille søde firkant af map. Og så er der... Og det kan du blive ved med at lave. Jeg kan blive ved med at lave det. Det er Midtkes World, vi ser på nu. Nej. Har du fundet ud af at få den ud i third person? Ja. Yes. Man kan også se mig. Vi kan også se mig hele vejen rundt. Jamen, jeg kan godt se dig. Jeg kan godt se dig. Ja, du kan godt se mig. Jamen, så stil dig op ved siden af mig. Kom så. Så tager vi lige et selfie. Ja, lad os tage et selfie. 1, 2, 3. Klik. Klik. Ej, det er, mand. Det er fars univers. Løgtsovs. Nå, hvor skulle vi hen? Ja, jeg skal lige hoppe igen for at finde ud af, hvor vi var. Jo, det var hernede. Det er nede den der. Hernede? Ja. Nå, har du lavet noget spændende hernede? Jeg ved ikke, om jeg har lavet noget spændende. Så kommer vi bare ud i det fri igen. Jamen, det var heller ikke det. Det var, fordi jeg hørte zombie. Vi skal... Ned i hullet, og så skal vi baglæns.
Baglæns, skal vi gå baglæns? Ja. Nå, så lad os da gå baglæns. Og pas på, fordi lige pludselig så går det altså nedad. Nå, og det er hernede, jeg har været. Har du været dernede? Jeg har været hernede, men jeg har ikke rigtig kunnet finde, finde noget af det, jeg gerne vil finde. Og der er der også, der sker noget dernede. Ja. Blev du slået? Bumpet? Bumpet? Det var da utroligt. Eller billede mig for... Og så ham fik vi også. Det var da godt. Ej, så er der en mere derovre, mand. Slød igennem vejret. Og så en Trevor. Haha. Han kan... Ej. De skyder efter mig. Jamen, jeg er der. Jeg er der. Au, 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 au. Ja, gjorde det ondt? Ja, ja. Eller hvad? Au, jeg er død. Nej, nej, nej. Væk. Det synes jeg lidt. Nu står jeg og kigger på mig selv, og så jeg vil også gerne sige tak til både dig og til mine egne seere, og tak til dem, der gider i det hele taget at kigge med. Det synes jeg, der er en rigtig, rigtig god idé, så det vil jeg da også sige tak. Jeg står lige og kigger på jer, og siger tak for denne gang, og på gensyn i næste video. Tak til Fars Univers, fordi han gad at være med. Så det synes jeg da bare er super godt. Ikke også? Yeah. Det er det da. Ja. Så i næste video. Halløj.